den nye generation af danske ryttere, vi ser indtage landets mest berømte stigning. Sådan feltets yngste rytter, og som man selv sagde, så er det også meget passende, at man vinder ungdomskonkurrencen. Han har vist sig gang på gang som en rigtig, rigtig stærk rytter. Så kom her, og vi er med i Det er Kolokvik, der har tre mand. Spørgsmålet er, om de kører spurten for Niklas Larsen eller Frederik Rotenberg. De kommer først ind. Det er en rigtig god situation. Så er det, og det er Niklas Larsen, der kører, Niklas Larsen, der kører den for Frederik Rotenberg. De har slået et hul. Ned til Niklas Hamlin. Det bliver altså Frederik Rotenberg. Det bliver dobbeltsejr. Det der kunne det godt ligne. Det bliver Frederik Rotenberg foran holdkammeraten Niklas Larsen, der tager dobbelt Kolokvik sejr på hjemmebane i rent liv løbet Skive. Det er en BHS Almeborg Bornholm rytter, der tager træ. Så! Kom så, du svarer det lort her, du gør det! Du gør det! Hvad er 30 sekunder, han slår den, du svarer den! Sådan! Kom så! De handen kunnen zo omhoog, want Kasper Volsag is de winnaar van de Ronde van Midden-Nederland 2018. Og der kommer opløbskameraet. En kop. Og så er det Niklas Larsen. Og så er Niklas Larsen efter om spørgsmål om han. Det er Niklas Larsen, der træder væk. Niklas Larsen. Og den der, det minder meget om et løb ned i Tyskland. Triumfen er i hus. Pokalen er det ikke, men det er en flot pokal, som han får, Niklas Larsen, overrækt af trafikminister Benny Engelbrecht. Det er det hele. Kom nu, det sidste mand. Og det er Niklas, der kører den hjem. Kom så, Niklas, på fuld drøg. Han er ikke på italienerne nu. Der kan være finalen. Ja, det bliver Niklas. Den er der. Den var finalen. Den skal lige helt hjem. Helt hjem. Kom nu, det sidste halvvejs mand. Ja, ja. Sådan, mand. Det er en kæmpe sejr for os. Jonas Vingegaard sikrer sin anden etappesejr i Tour de France. Danmarks 25. etappesejr i Tour de France. De sidste meter her. Ræk bare armene i vejret. Og røst ud til verden. Og vi ændrer Vingegaard til Vindegaard. Ja, mine damer og herrer, så fik det lige skudt den her forestilling i gang, må man sige, med nogle af de her gode resultater, som der har været for Kolokvik indtil videre i deres historie. I aften, så skal vi møde nogle af dem, som måske kommer til at skrive historie for Kolokvik, nogle af de nye ryttere her på holdet. Mit navn er Jesper Mortensen, jeg er cykelsportsjournalist og entusiast. Og en af dem, som vi skal snakke med i aften, det er dig, Brian, fordi at du har været med til at skabe alt det her. Og det, vi skal snakke om i aften, det er de her nye ryttere og hvad de kan. Men vi kan også se lidt tilbage på, hvad der skete for eksempel i sidste år, sidste sæson. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvor god en sæson var det 2022? Jamen altså igen, i år eller sidste år, der er vi jo blevet forkælet med rigtig mange fede oplevelser. Og jeg vil sige, at for mig personligt, altså, så var DM i holdløb et af de ting, som jeg rigtig gerne ville vinde, og som vi aldrig har vundet. Og efterfølgende fandt vi ud af, at det var på høj tid, fordi at næste år bliver der ikke kørt DM i holdløb. Så det er rigtig glad og stolt over, at vi nåede det. Og så er det klart, at vi havde en fantastisk dag i Skive. Fjerde etape af PostNord Danmark Rundt, som kommunen og os har kæmpet for i mange år at få til Skive en startmål etape. Så det var en fantastisk dag. Så og
slutteligt må vi jo, kan vi ikke undgå at nævne Jonas Vingegaard. Altså sejren i Tour de France, det er, kan man sige, det er jo sådan ligesom understreget den position, vi har fået i dansk cykelsport, og den rolle, vi har spillet. Så det er noget, det er rigtig stolt over. Men er det ikke også med til at lægge lidt pres på de ryttere, der skal køre nu her til næste år, kan man sige, der er lidt at leve op til? Det er der bestemt. Det forventer du? Så jo, bestemt. Men altså, der er jo ikke nogen, der har en forventning om, at vi lige rykker en ny Tour de France-vinder ud af ærmet. Så mindre kan også gøre det. Vi ser, hvad der kommer på scenen. Tak skal du have. Bestemt. Ja, vi venter spændt på den første rytter. Vi skal have Oliver ind, hvis han kan finde vej. Giv ham en hånd. Og der er noget med, du er spændt, dreng, også? Jo, ja. Det er der. Det starter ikke for godt, vil jeg sige. Nej. Det skal gå lidt hurtigere. Jamen, vi har jo med at komme rigtig hurtigt, bare lidt senere end de andre. Jamen, det er rigtigt. Super godt. Jamen, anden sæson på holdet. Ja. Skulle den gerne blive lidt bedre end den første? Det håber jeg meget. Jeg har ikke været knæskadet over vinteren, som jeg var sidste år, så jeg har fået lagt nogle timer i bogen. Så må ikke jeg få en bedre sæson i sidste år. I hvert fald en bedre udgangspunkt. Og er der nogle specielle løb, som du har sat din næse op efter? Jeg vil gerne køre godt i mange løb med Fyn rundt. Jeg ser flat ud, så det kan jeg godt tænke mig. Vi ser, hvad der sker. Ja. Tag plads herovre. Jo, tak. Vi ser den næste. God aften til jer alle sammen i Skive til Team Coloquik. Håber, I har en dejlig aften. Jeg så en statistik for noget tid siden over de hold, der gennem de senere år har leveret allerflest cykelryttere til de professionelle hold. Og det var simpelthen så imponerende at se, hvor godt Coloquik lå på den statistik. Så tak til jer for at levere så kontinuerligt stærke cykelryttere, for at arbejde med dem, udvikle dem så godt, som I gør. Og nu kan I jo, og det er jo helt eksklusivt, kalde jer talentfabrik også for en Tour de France-vinder. Jeg er sikker på, at også det næste store talent og store danske stjerne på cykelhimlen også er blandt de 14 ryttere, I kan præsentere i aften. Håber, I får en god præsentation. Hilsen herfra. Tak for jeres store arbejde for dansk cykling. Vi ses. Ja, det er fint. Du finder bare selv vej, så flytter jeg mig. Jeg var mere nervøs for den scene, da du var ved at tage de første styrt i år. Dog ikke. Og Ipan får cyklen. Den har bremser. Super godt. Den virker. Er du frisk? Jo. Det er jo altid spændende. Ja. Hvor meget skal du præstere i år? Ja, bliver nok nødt til at vise lidt, jo. Så mange gode cykelmotorer, der er på holdet her, så... Jeg har hørt noget om, der bliver lidt en konkurrence om, hvem der er den bedst klædte. Ja, det er også rigtigt. Det er jo det, vi kalder lir i cykelverdenen. Det handler om at se lirens ud. Og der har du fået nogle hårde konkurrenter, eller hvad? Ja, det har jeg. Altså, jeg kommer til at spørge nogle af de næste rytter også, hvem der er den mindste lirens rytter på holdet i år. Nå, så hvad synes det er du? Derfor, vi... Ja. Nå, ja. Oh, hvad jeg synes... Hvor meget tænker du over det? Jamen, jeg tænker lidt over... Altså, nu lagde jeg godt nok mærke til Frederik Muffes overskæg. Det skal man nok komme ind på. Okay. Hvordan kan man køre enkeltstart med sådan en overskægelse? Sådan en skovsnegl? Altså, det må jo... Sagde også, at det vokser godt nok hurtigt, men så sagde han også, om jeg havde glemt, hvor gammel han egentlig var. Altså, er det rigtigt? I hans alder, der er det jo næsehårene, der begynder at... Jamen, jeg synes også, kan man lige flette dem lidt. Der var også nogen, der sagde, at den var ret bred i forhold til nogle andres rutters, de har set i feltet. Mm-hmm. Så det kan godt være, det er næsehårene, der vokser sammen der. Men det der med at se godt ud på en cykel, du har kørt mountainbike, der bliver man jo bare svinet til.
Var det derfor, du skiftede til landevejen, for at det så sådan lidt pænere ud? Ja, det er rigtigt nok. Men jeg kan jo godt lide at køre landevejsløb, hvor det regner, og hvor det er lidt dårligt vejr. Det synes jeg i hvert fald er fedt. Så sidder de andre og ryster lidt i bukserne. Fordi at de vil gerne se godt ud. Så sidder de også og fryser og sådan noget. Ja. Det har du ikke problemer med? Nej. Det går nok, hvis man får et eller andet lille sandkorn i øjet. Fedt. Så må man bare blinke to gange. Nemlig. Ved du hvad? Sæt dig hen og hold varmen derhen. Tak skal du have. Hej Team Kolokvik. Andreas Odbjerg her. Jeg vil bare sige, at det er faktisk Murberg har bedt mig at sige en hel masse. Og jeg kan ikke huske en skid af det overhovedet. Jeg vil sige tusind tak for en kæmpe oplevelse. I sommer til Post Danmark rundt, det var helt fantastisk. Fuck var I seje, mand. Og så, det har været en sindssyg sæson, eller sidste sæson var, for dansk cykelsport. Og lige nu ligner det jo faktisk bare, det fortsætter. Og så håber vi, at den næste Tour de France vinder er blandt jer. Så al kærlighed og støtte for mig. Jeg håber, jeg får lov til at komme med en anden gang. Bye bye. Og velkommen til Victor. Tak. Vi kommer til at danse meget her, kan jeg mærke, i aften. Det er dejligt. Hvad synes du, vi skal snakke om? Vi skulle måske have lavet sådan en sms-konkurrence, hvor folk kan stille spørgsmål. Selvfølgelig. Ja. Men jeg synes, vi skal da snakke om cykling. Men vi kan også snakke om tennis. Det kan vi også gøre. Det kan vi også gøre. Hvorfor skal vi det? Jamen, jeg har spillet tennis i 8 år. Startede med at spille tennis, da jeg var 6 år. Og efter det, så synes jeg egentlig, at det var meget fedt at skulle prøve noget andet. Jeg var ikke så bil af det længere, og så synes jeg egentlig bare, at cykling det var noget fedt noget, fordi jeg kom til at lære en at kende i folkeskolen, og så ja, det var egentlig, faldt egentlig rimelig naturligt. Og så er det kun gået fremad siden, at du bevægte dig rimelig hurtigt opad? Ja, altså til at starte med, så mødte jeg faktisk en, der cyklede mountainbike. Og så efterfølgende er det så egentlig bare blevet mere og mere til landevejscykling, efter jeg mødte en ny en på mit arbejde. Yes. Det lyder spændende. Jeg er meget farvet af de mennesker, jeg møder omkring mig. Ja, åbenbart. Ja. Så hvis du møder en bowlingspiller herude, så... Det kan det også sagtens være. Så er du tabt for cykelholdet. Ja, præcis. Men jeg tænker på det der med som tennisspiller. Altså, man ser jo også... der er man rimelig alene på banen. Ja. Og man ser, at nogle af de her tennisspillere, de har nogle gange lidt... temperament og lidt svært ved at håndtere det der. Ja. Hvad tænker du på, at det kan give for dig at være på et hold, også en hold som Kolekvik? Altså, det skal i hvert fald lige siges, at jeg også godt kunne være rimelig... det kunne sgu fandme være en meget frustrerende sport at spille tennis. Og det er i hvert fald noget, der har givet mig en helt vildt meget fra skiftet til cyklingen. Men jeg tror, altså... Jeg kunne rigtig godt lide at spille dobbelt, dengang jeg spillede tennis. Og så jeg synes egentlig, at det falder rimelig naturligt, at jeg kommer ind i en holdsport. Selvom at det også er en individuel sport, og man skal kunne præstere individuelt. Ved du hvad? Vi ser frem til at se dig afgøre en tiebreak hen over slutstregen et eller andet sted ved et cykelløb. Ja. Tak skal du have. Selv tak. Jeg kan prøve at læse overskriften, den siger: Team Kolokvik, den sort-hvid-grønne angrebsarmé, lægger an til storm. Så fortsætter den, det var overskriften, så fortsætter den: Antibodies stormagnaten Brian Pedersen har samlet sine tropper og sat dem i stilling til en forcering overalt på de danske og europæiske landeveje. Med mindelser til Fausto Coppis Bianchi-hold i det bedste år, kan i flæk nævnes unge Henrik Pedersen, tempomaskinen Frederik Muff, sprintkometen Emil Tovdal, den lovende Tobias Farre, Niklas Hamdi Pedersen, skarpretteren i finalerne, og det fortsætter med rytter efter rytter.
Disse unge mænd, energikilderne, lægger ny betydning i gamle bibelske vers. Det står der. Vind har de sået, storm skal de høste. For mænd som dem opsøger det vanskelige, nyder det voldsomme, trives i det ekstreme. Så lad stormen komme til dem. Og det er altså oversat her fra Parken. Jeg håber også, det, jeg tror på, at det er sandt. Jeg ønsker en rigtig god sæson, og glæder mig til at følge jer. Godt kørt da. Vi er ved at lære det nu her efter 15 rytter. Frederik, ja. Velkommen til. Tak. Hvordan går det? Det går meget godt. Ja? Ja. Jamen, det går stille og roligt fremad, gang med at træne op mod sæsonen. Ja. Og det var jo en okay sæson sidste år. Ja, det synes jeg bestemt også. Fik lært meget. Vi snakker meget om, at I er talenter, og I skal polere, så I skal videre til Worldtouren og sådan noget. Er det også det, du drømmer om? Ja, det er det da klart. Det er klart drømme at komme videre til Worldtouren. Fordi maden er bedre? Nej, det ved jeg sgu ikke. Nå? De har større busser i hvert fald. Ja, det har de. Ja. Vi har det sgu godt her. Er der nogen, der har betalt dig for at sige det, eller du sponsorer Pindenhus eller et eller andet? Nej, det er der ikke. Hvorfor har I det godt på Koloquik? Vi har det super fedt sammen, alle sammen. Og ja, også sammen med staff og rytter. Det er et pissefedt sted at være. Og det er også et hold, som har traditioner for, at der er mange rytter, der får lov til at vinde. Altså man kører ikke normalt kun efter en rytter og sætter vedkommende op til en spurt eller noget. Er det noget, som du også kan tage ind i, og synes, det er godt? Ja, det er det da klart. Det er da fedt, at selvfølgelig så kører vi så vidt efter taktikken. Det gør vi da altid. Det gør alle cykelhold, men løbet kan også hurtigt ændre sig. Så hvornår ser vi dig første gang over målstregen som den første her i den kommende sæson? Og det er svært at sige, men jeg vil i hvert fald godt prøve at have min første A-sejr i år. Så. Du skal jo tænke på, at hvis du vinder, så kan du godt risikere at blive interviewet bagefter. Ja, det er fint, hvis bare jeg vinder. Det er super godt. Det håber jeg, du gør. Tak skal du have. Det er relativt få hold her i verden, der kan bryste sig af, at de har opfostret en Tour de France-vinder. Men det har I. I Skive og omegn, I har spillet en rolle i Jonas Vingegaards karriere. Det kan I være stolte af. Og jeg synes, det fortæller hele historien om, hvor vigtig dels I er, men hvor vigtig kontinentalscenen er. Jeg har sagt det mange gange før, at det er vigtigt, at vi har en velfungerende kontinentalscene i Danmark, fordi det er fundamentet for de stjerner, vi kommer til at se i fremtiden. Derfor håber jeg rigtig meget, at I vil blive ved. Og det er jo jer, lokalmiljøet i Skive og omegn, jeg taler til, fordi uden jeres engagement, jamen, så er der ikke noget cykelhold. Mads Andersen, velkommen til. Jo, tak. Ny sæson. Ja. Nu har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeg glæder mig til, at den første der kommer ind og siger, nu vil jeg godt lige fortælle en historie. Har du eller andet, du lige skal fortælle om holdet? Jeg er ikke lige så god til sådan noget, når du lige tager om bukserne nede. Det gør jeg heller ikke, men I skal snart på træningslejr. Kan vi snakke lidt om det? Det kan vi godt. Men det er jo sådan et sted, hvor der er rigtig mange bjerge og sådan noget, stigninger. Hvordan har du med det? Ja, perfekt.
Ja. Jeg elsker det. Du ligner også en bjergrytter, jo. Nej, men det plejer meget sjovt, når jeg kører alene, fordi så føler jeg mig lidt ligesom sådan en Pogacar-type. Men lige snart jeg kommer til at køre med de andre, så er det sådan en eller anden dum tyk sprinter, der ikke kan følge med. Så du håber bare, at I skal køre noget enkeltstart eller noget i den stil, så du kan få lov til at baske dem? Ja, eller noget lead-out. Det er også meget sjovt. Der er der også nogle flade stykker dernede, men jeg klarer mig fint, når det går opad også. Mm. Jamen, hvordan ser du din rolle på holdet her den kommende sæson? Jamen, nu er jeg sammen med Frederik Muff. Vi er de to, der har været længst tid, så vi ved, hvordan det skal gøres, for man vinder, for vi har prøvet at køre 2 år nu. Og så prøve at få de unge ryttere til at angribe cykelløbene, i stedet for at vi ender med at sidde og skulle lukke den samme rytter afsted hver gang, og så spurgte om at blive nummer 20 eller et eller andet. Så bare være lidt offensiv, eller hvad? Hvad? Bare at alle kan tænke offensivt? Ja, offensivt, og så selvfølgelig skal man også lære at køre UCI-løb, lære at positionere sig i en finale og ture og tage chancen, når den kommer. Og det tror jeg, at det vi vinder rigtig mange cykelløb i år på, hvis det er, at vi kan lære hinanden at tage de chancer, der kommer, i stedet for altid at følge den plan, der kom. Altså, vi måtte improvisere lidt derude, og det er det, jeg håber, at jeg kan være med til, men også Niklas Amendi, som der også er kommet ind. Skal du være sådan lidt en Kasper Asgreen-type, den der ligger ude i et udbrud, så måske får heldet til at køre den hjem? Ja, det er det, jeg sådan stræber efter. Jeg har tidligere sat lidt på enkeltstart. Den er blevet skubbet lidt tid nu, fordi at jeg ligesom har fundet min rolle i at skulle køre et hårdt cykelløb, og så angribe til sidst. Så det er også det, jeg stræber meget hen imod at køre en masse timer, når jeg træner, og så også få noget intensitet på. Og så kunne det være fedt i Danmark rundt, eller et DM, og prøve at se, om man ikke bare kan snide det hele, og tage en sejr. Det tænker vi, det kommer til at ske. Tak skal du have. Kolokvik 2023. Shit, en sæson. Vi tror på, at vi går i møde. Vi er sindssygt glade for at være med igen på holdet. Vi har været med tidligere under corona og så videre. Lidt pause. Nu er vi tilbage, også fra fusion. Vi glæder os virkelig, virkelig meget til en sæson, der forhåbentlig bliver super spændende, masser af god energi, masser af spas og løjer. Det er masser af produktudvikling, fart, glæde. Det bliver fedt. Så vi håber, I nyder teampræsentationen i aften. Det er et stærkt hold. Vi har allerede haft kick-off op hos os, sammen med rytterne og sportsdirektørerne. Vanvittigt spændende hold. Vi glæder os virkelig, virkelig, virkelig meget til at være en del af Kolokvik igen. Så vi vil sige held og lykke, og jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kan være der i aften, men jeg er desværre ude at rejse, så sådan det. Men vi joiner senere på sæsonen. Rigtig, rigtig god sæson alle sammen. Og næste rytter ruller ind her. Velkommen til. Mange tak. Vi er nødt til at snakke lidt om dit navn. Ja. Magnus Lorentz Nielsen. Har du tænkt på, når du skal til at køre de der franske etabeløb, der er en eller anden fransk speaker dernede, når jeg skal sige det? Ja, ej, både og. Jeg har en god navnebror i Magnus Kort, jo. Nielsen. Det er rigtigt. Også. Men det bliver også lidt kortere. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Hvis I fik den. Ja, okay. Magnus, tidligere sidste sæson var det Aalborg. Ja. Nu er det Kolokvik. Ja. Hvad håber du på at bygge på her? Og jeg håber helt klart at bygge en del på mit niveau. Både som cykelrytter, men også som person generelt. Det er et helt andet hold at komme ind på. Og
ja, størrelsen er selvfølgelig større. Jeg havde virkelig et godt år sidste år, hvor jeg fik lært en masse. Så håber jeg også på, at jeg kan være en del af et vindende hold næste år, som vinder rigtig meget. Men det her at bygge noget på som person, hvad tænker du, at det kunne være? Jo, med holdet, det er jo, de er jo både med til at udvikle cykelrytter, men det er også at udvikle mennesker. Altså, det er jo, i sidste ende skal vi også komme ud som fornuftige unge mennesker på en eller anden måde. Ikke? Så det håber jeg virkelig meget, at jeg også kan få noget af at være her. Og er det også noget, du tænker, du kan bruge i dit cykelløb? Altså det der med, at hvis man har et eller andet mentalt overskud, så cykler og træner man måske også bedre? Jo, det er klart, at når du er frisk i hovedet, så tænker du nok også klarere, end hvis der var et eller andet, der forstyrrer dig. Så helt klart også, at det, mere klar mentalt du er, jo større chance er du også for at opnå større resultater. Nu ved jeg, at de gode folk her på holdet, som vælger rytterne og tager dem ind på holdet og sådan noget, de tager dem jo også efter, at de kan give noget til holdet. Ja. Det er jo nemt nok at sige, at det kan de få lov til at forklare, men hvorfor tror du egentlig, at du har kommet med på holdet? Og jeg tror, at ja, forhåbentlig både for mit niveau, men også på grund af, at jeg også er en holdspiller, kan virkelig godt unde dem, jeg godt kan lide, og mine holdkammerater er en sejr, og jeg virkelig godt lide at være en del af holdets sejr, frem for bare min egen. Super. Vi ser, hvordan sæsonen går. Ja. Tak for det i hvert fald. Jeg tror allerede, vi skal have den næste rytter ind. Anders Foss. Han skal lige have en cykel, da han kom der. Giv lige en hånd til Anders ind i lokalet. Sådan kan det gå hurtigt en gang imellem. Ja, så det er lidt snævert derovre, men det går. Nå, det går. Ja. Det er ligesom at køre gadeløb, eller hvad? Ja, det kan vi også godt lide her. Ja. I er herude i Skive, jo, i de snævere sving. Mm. Er det, nu er du jo lidt lokal, kan man sige. Ja, jeg kommer også her fra området. Så det er også rart, man kender områden, man træner i. Og Glyngøre, det er vi jo ved at være rimelig bekendt med, når vi holder samling der hver gang. Så, mm. Og det er et rigtig fint sted. Kunne det så også være nogle af de lokale løb, som du går efter at vinde her den kommende sæson? Kunne det være en jeg tror, en ting? Jeg tror, sådan den her sæson, der skal jeg bare få alt det erfaring, jeg kan tage til mig. Og så håber jeg på, at jeg kan hjælpe nogle af de gutter her til en sejr her i den næste sæson. Mm. Så ja, det er nok et af mine største mål. Ja. Hvordan, når du er lokal, har du sådan en masse fans med, der sidder hernede, eller er der nogen, vi ikke kan vinke til? Eller? De altså, synes, det er jo for langt at køre? Eller? Jo. Okay. Det er jo min bedsteforældre, og jeg har min bedstefar og bedstemor med, og så min far. Ja? Så mange har jeg ikke med alligevel. Tror du, at de er lidt stolte i aften? Eller? Jo, de sidder der og smiler dernede. Og de har nok også lavet noget pastasalat og skubbet dig lidt hen ad vejen. Ja, det har de helt bestemt. Vi regner med, at du kommer til at gøre dem stolte den her sæson, ikke? Det må vi håbe. Super. Tak for det, Anders. Yeah. Så har vi en pause, eller hvad? Er det det, vi er ude i? Eller fordi der er et eller andet videobånd, der er jammet op i VHS-maskinen og... Hej. Folk er glade, og vi var ude og køre en fin tur i går. Vi kom i går. I går formiddag, så fik vi også en fin tur op ad det lille bjerg på Nissan. Hvordan er formen? Den er god. Den er mega god. Så bilisterne de er meget bedre til at tage hensyn. De overhaler bare. Altså, de bliver bagved, indtil de kan komme om. Så det er en kæmpe fordel.
selvom solen skinner, så ser jeg sort ud, kan jeg forlove dig. For formen den ikke er der, så, sådan er det jo, men det er hyggeligt. Hvordan har benene det? Bedst ned, ja. Opad kan det godt være lidt strengt. Det er så lækkert. Godt selskab og godt vejr. Så det er super. En af grundene til, at man kan lave sådan et fornemt cykelhold her i Skive, det er, at man har en hel masse gode sponsorer. En del af fundamentet for Colequick, det er at have mange små, gode sponsorer, og selvfølgelig også nogle store, som kan stå på numsen. Har I noget på numsen, egentlig? Jo. Skal vi lige... Må vi lige se? Ja. Meget. Så I det, Pia? Så I godt? Og... En af dem, som er med til at putte noget på numsen, når der er dreng, det lyder forkert. Jeg byder velkommen til Niels Henrik fra Spar Nord, som er sponsor for cykelholdet. Og bare lige ganske kort, hvorfor har I lyst til at være med på den her morgen? Jamen, jeg synes jo, der er blevet sagt mange fine ting her. Allerede fremtidens talenter, et fedt sted at være, udvikling af mennesker, udvikling af cykelrytter. Det er jo ene begreber og gode ting, som vi også gerne vil... være en del af. Det er jo en ting. Og så må jeg også bare sige, det er et fedt sted at være. Det er eddermame også et fedt sted at være sponsor. Det skyldes jo hovedsageligt de mennesker, der sidder her i salen i aften. Dem i, på og omkring holdet. Jeg synes, at vi har haft mange sjove timer. Og det giver et unikt netværk. Og man kan sige det, at have muligheden for at være sponsor på et cykelhold. Det er ikke alle steder, hvor man kan gøre det lokalt. Det synes jeg, der er en fin chance, vi har fået muligheden for at udnytte. Så det er vi rigtig glade for. Og man kan også sige, at når nu det er en by, hvor sådan nogle PFR sportsgrene som bowling, håndbold og fodbold ikke gør det så godt, så er det jo godt med at have et cykelhold i stedet for. Bowling, det gør det ganske udmærket godt. Nå, okay. Skulle bare finde på et eller andet. Det ved jeg ikke. Nej, men det er jo også en stolthed over at kunne være med til at forme de her talenter og give dem et skub på vejen. Jo, det kan man sige. Men jeg synes jo også, vi er også involveret i både håndbold og fodbold og andre sportsgrene. Men det at være med til at kunne give noget tilbage til det lokale samfund, man er en del af, det er jo det, der betyder noget for os, som der primære. Og så er det så er cykelsporten, vi er. Også i en bank er vi også nogle nørder inden for diverse sportsgrene, så det er fedt. Super. Tak skal du have. Giv en hånd. Næste rytter på scenen, Sebastian Nielsen, som kører sin første sæson her på Colequick. Og vi lægger hårdt ud, fordi jeg ved jo, at der er en eller anden Lians konkurrence gående på holdet. Ja. Ja. Altså, jeg synes jo, at du fører umiddelbart. Ja, tusind tak. Den fik også lige lidt med hårlakken, inden jeg gik herind, så det var fint nok. Altså, det er ikke så meget det der med massage og sådan noget, men nu skal I til at have sådan en sminkøse også til at køre i forholdet. Ja, det klager jeg ikke over, hvis det skulle ske. Det ville være fint. Og som vi kan høre lidt på dialekten, så har vi også fået lidt flere sjællændere. Ja, Colequick. Det tror jeg kun er godt til jer. Hvorfor tænker du det? Men altså, der må godt komme lidt pift, ikke? Altså, det kan godt være lidt kedeligt over i Jylland en gang imellem, så der må godt komme en lidt københavnersmart en gang lige og komme med lidt kække bemærkninger. Men det er vel resultaterne, der tæller i sidste ende? Ja, bestemt. Altså, en ting er at ligne en filmstjerne, det andet er også at køre stærkt, på cykel, ikke? Så... Og beskedenhed er jo også en dyd, kan man sige. Ja.
Hvis vi skal nævne nogle af dine resultater, du har jo kørt godt i på Danmark rundt. Og kendt som en hurtig herre. Regner du med, at nu det, har du et hold her i ryggen, som skal køre for dig og skyde dig af til de sidste 100 meter? Altså, nu skal vi først lige ud og finde hinanden ude i feltet, og så må vi jo se, hvem der er den hurtigste i finalen. Så nu skal jeg ikke stå og lige sige, at jeg er den hurtigste nu, fordi som sagt, ydmyghed, det er også vigtigt, ikke? Og der er mange ryttere, der kører stærkt her på holdet, og altså, jeg tror, at hvis vi alle sammen får chancen, så kan vi gå ud og vinde hele lortet. Så det, ja. Det satser vi på. Det tænker jeg. Super, tak for det. At tænke sig, hele Danmarks svar på Jumbo Visma holder til i Skive og hedder Team Kolokvik. Det er så simple en imponerende vifte af flotte, stærke cykelrytter, som vi har fået samlet sammen til sæson 2023. Jeg tænker, jeg når måske nok ikke at nævne alle sammen, men et par stykker. I har den her lekorør komplet i form af Tobias Vare. Han kan i simpelthen bruge alle vegne. Så er der det her Oceaner-klon af Senechal, Stibar, Yves Lampard. Et lille pift af Thomas Helmig, og har tænker jeg først og fremmest på her Frederik Bjørn. I har en vaskeægte Grimpeur, Emil Tudal. Der er to rulleurs. Dem gad jeg godt få fingrene i, Simon Bak og Mads Andersen. Hold kæft, nogle lede vedløbere. I har en vaskeægte pensjør, poet Frederik Muff. Så er der Sebastian Nielsen. Han er lidt af en fiskal. Ja. Til sidst, men ikke mindst, husk på Brian Hellerup. Han kører cykelløb i 80'erne. Det var dengang, man kan næsten kalde det for gamle dage. Og dengang, der er en knap. Det var altså ikke bare så en, der sad i skjorten, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så pas nu på. Det er ikke alt, hvad han siger, I skal lytte til. Til sidst, men ikke mindst, I har simpelthen gjort det flot til sidst på år med Kolokvik. I har skabt nogle store, store talenter, der kom videre på rulleturen. Så stor respekt for alt, hvad I har udrettet indtil videre. Og held og lykke i 2023. Og så siger vi velkommen til Tobias Svare. Endnu en er heldig og ikke falder i cyklen på hende. Det er rigtig godt. Tobias. Hej så. Hej. Hej så. Det er godt nok mange heroppe. Ja. Synes jeg. Lige pludselig så står du i rampelyset. Ja, for fanden. Det er jeg sgu ikke vant til. Tror du ikke, det er noget, du skal vente dig til? Det håber jeg da. Nu må vi se, hvordan det ledes, men det er meget fedt lige nu i hvert fald, synes jeg. Så det kan du godt nyde, når du kommer til at stå på en sejrskamle på et tidspunkt, og også lige står og vinke lidt. Ja, nu må vi se, om jeg gør det. Mm. Det håber jeg da. Nu har vi snakket lidt med de andre omkring resultater og sæsonmål og sådan noget. Hvis vi skulle prøve at være sådan lidt filosofiske, så puh, hvorfor cykler du? Ja, det er sgu egentlig et godt spørgsmål. Jeg cykler, fordi jeg godt kan lide det. Fordi jeg elsker at ude i den naturen, og det er et frirum en gang imellem, synes jeg. Det startede i hvert fald sammen, det der med at komme ud og en lang dag i skolen, og så bare komme ud på cyklen og være sig selv. Alle cykler er jo lidt arrogante på en eller anden måde, eller i hvert fald er glad for sit eget selskab. Og det synes jeg er fedt at komme ud og være for sig selv og træne. Og der, så er det også sindssygt fedt at komme ud og køre med sådan en masse gutter som jer. Det nyder jeg virkelig også. Og selvom at de fleste træningslejre ligger herovre, altså den der forskel, du kan jo godt finde et hold på Sjælland at køre for. Ja, ikke et hold, der er lige så fedt som det her, tror jeg. Ej, det ved jeg ikke. Du skal passe på, hvad jeg siger. Men... Det tror du ret i. Ej, der er langt til Skive, men det går nok. Og skal vi lige slutte af med sæsonmålene? Hvor meget skal du bygge på i år? Et par procenter. Hvert år har jeg hørt, skulle være godt at bygge på. Mest af alt skal jeg bare have en masse erfaring. Det er det, jeg kæmper for i år. Så skal jeg hjælpe en masse af de der stærke drenge til at komme op for nogle sejre, forhåbentlig. Så det bliver nok mest min rolle i år at hjælpe de andre og lære. En masse af de ældre herrer på teamet. Super. God fornøjelse med det. Tak. Tak for dig. Hey, Team Kolokvik.
I får lige en hilsen ind i start af sæsonen. Jeg synes, vi skal gå 8 år tilbage, da jeg selv startede på Team Kolo-Kvik. Jeg husker, at vi havde teampræsentation i Skive, og jeg var fuld af store ambitioner. Jeg ville vinde U23 VM, DM. Ja, der var ikke det, jeg ikke ville vinde, og Christian Moberg, han grinede af mig og sagde, Alexander, du snakker altid om de store ambitioner. Kan du ikke snart vise det? Jeg må sige, jeg blev næsten U23 verdensmester det år, også næsten dansk mester. Så det handler om at have ambitioner, selvfølgelig også være realistisk, og så være arbejdsom. Og jeg er sikker på, at I er flittige, og I nok skal gå en stor sæson i møde. Og så må jeg jo også her på faldrevet huske at takke Brian Pedersen, der gav mig chancen, og som er hele grundlaget for, at jeg stadig cykler i dag. Så tusind tak, og held og lykke med sæsonen. Alt det bedste herfra. Næste rytter, Frederik Muff. Velkommen til, Frederik. Tak. Nu, det her det bliver også streamet ud til hele verden. Og jeg tænker, hvis du lige drejer dig en lille smule, sådan der. Er det rødt, det der overskærer, eller? Eller er det ketchup? Jeg vil sige sådan en nuance lidt over i det mørke brun. Men jeg tror, det lyser, der snyder. Ja, det må være lyset. Det er bestemt ikke rødt i hvert fald. Det er jo et understreg. Altså, det er også, fordi jeg er også... ja. Det er ikke bare, fordi jeg skinner. Frederik, du er en af de gavede gutter på holdet. Hvis vi skal snakke om holdet, hvad tænker du så, at det kan præstere i år? Jeg ved godt, det er et stort spørgsmål, men hvad håber I? Jeg tror, vi kan præstere rigtig meget. Jeg synes, vi har fået en sammensætning af ryttere, som både har nogle kvaliteter selv og individuelt, men også nogle ryttere, som har nogle kvaliteter i at være på et team. Og det er noget, som er rigtig vigtigt, hvis man skal kunne præstere i hvert fald, at man både kan... Ja, selv kan træde i pedalerne, men også kan hjælpe hinanden, og det tror jeg virkelig, at vi kan med et hold her. Og du har jo tidligere været kendt, eller er stadig kendt, som en af verdens bedste enkeltstartsryttere. Er det noget, du skal bygge videre på nu her, eller hvordan ser du din egen rolle? Jamen, det er det jo. Nu holder der også en enkeltstartscykel herovre, som jeg har glædet mig rigtig meget til. Vi har fået en ny model til i år, og der er helt sikkert noget fart at hente der. Vi har fået en ny tøjsponsor, hvordan noget fart. Så det er selvfølgelig et stort fokus for mig, men mit fokus er også lige så meget at præstere i linjeløbende. Vi kører jo måske 5-6 enkeltstarter på et år, så jeg kan jo ikke lægge mig hele min sæson an på det. Så det er jo også at både på at dele noget viden ud, men også hjælpe med nogle resultater der. Og hvordan deler du viden ud til de her unge fyre? Ja, det kan jo være svært nogle gange. Altså, jeg har jo været lærervikar en gang, vil jeg sige, og det er jo lidt at sammenligne med det. Altså, det er jo lidt som... altså for som, en anden klasse? Ja, eller? Ja, nok nærmere børnehave, og så ja. Er der en, der har... Og der er en, der har glemt at pakke sin cykelbuks, og der er en, der savner sin mor, og Simon havde en det værste. Jeg hørte, han var lidt efter mig før, men altså, ej, det er sgu nogle gode gutter. Det er måske lige så meget både i forhold til livsstilen, også i forhold til at have den med ro på. Rigtig mange af de rytter her, de har dobbelt så meget talent, som jeg har. Så det er måske også lige så meget hjælp med at give dem troen på, at de er gode nok, og de kan sagtens være med. Fedt. Godt, du er her. Tak skal du have. Tak, tak. Team Kolo-Kvik, jeg håber, I har det godt og er klar til den nye sæson. Jeg vil bare ønske jer mange gange held og lykke, og jeg glæder mig personligt meget til at se jer i år, fordi at det er på mange måder et nyt hold. 8 nye ryttere er kommet ind, og jeg ved godt, at han ikke er meget for det, den gode Moberg og resten af ledelsen bag holdet, men en del sjællændere er kommet ind på holdet, københavnere, spændt på at se Victor Indgaard, Tobias Svare, unge ryttere, som er kommet ind på Kolo-Kvik. Spændt på at se, hvordan de udvikler sig under Moberg og under de erfarne kræfter, Muff, Amdi og Tordale. Jeg vil ønske jer mange gange held og lykke her i 2023. Jeg glæder mig til at følge med og følge med i de overraskelser, som I altid leverer mod de professionelle hold. I skal vide, at personligt som cykelfan og som cykelformidler, så vil jeg bare gerne sige tusind tak til hele organisationen bag Team Kolo-Kvik og Zebrafarverne. Tak for alt det, I gør og har gjort for dansk cykelsport. Ciao!
Næste rytter, Emil Tordal. Velkommen til. Tak. Så blev det et skivehold. Det blev det simpelthen. Efter rigtig mange år på et andet hold. Ja. Efter et par rigtig gode år på Bornholm, så går turen hertil. Er det noget med det der på Bornholm? Det blev du lidt træt af at køre ned til Due Odde Strand, og så vende om, og så køre op til Hammershus, og så vende om, og så køre derned igen. Er det derfor? Nej, det kan jeg egentlig meget godt lide. Det tror jeg også, jeg kan fremover. Bornholm er en skøn cykelø. Men i forhold til cykelløb og i forhold til konkurrencen, så tænker jeg, at det er det rigtige valg at tage. At komme lidt videre og ja, se, om jeg kan få indfriet ambitionerne her. Ja, man kan jo sige, at du er ikke længere et af de der unge talenter. Du er længere sådan midt imellem. Ja. Ja, jeg tror ikke rigtigt, jeg har været sådan et stjerneskud nogensinde, men jeg er da blevet ved, og ja. Og har vist resultater og sådan noget. Hvad håber du på at bygge på nu? Ja, så her de senere år, så er der også kommet lidt resultater på, og det gør det bare endnu sjovere. Så ja, jeg kan lide sporten, jeg kan lide alt omkring det, og så gør det endnu sjovere, at der kommer resultater på. Og det er også derfor, jeg har taget skiftet for at blive ved med at levere resultater og se, om ikke det kan give lidt ekstra og komme ind i et nyt sted og skulle bevise sit værd igen. Ja. Og hvad tænker du med holdets forventninger til dig? Ja, men de kan, altså, hvad kan man sige, der ligger nok to ting i det. Et er, at jeg forhåbentlig selv skal ud og levere varen, og så også måske vise lidt vejen for nogle af de rigtig dygtige unge rytter, der er her. Ja. Og det synes jeg da, det er spændende rolle. Du bliver lærervikar ligesom Muff. Ja, lave et lærerværelse, hvor I kan sidde lige og drikke noget kaffe og snakke om alle dine møgunger. Nej, jeg tror måske hellere, ja, jeg ved ikke, det kan da godt være, at vi gør det også, men ellers så vise vejen på cyklen, det tror jeg, det er måden at gøre det på for mig, tror jeg. Fedt. Yes. Det glæder vi os til. Tak skal du have. Selv tak. God aften, Skive. En hilsen her fra Kalpe i det Spanien, hvor I normalt holder jeres træningslejre. Så blev det tid til endnu en gang at præsentere holdet på Danmarks bedste talentudviklingsprojekt. I er det, fordi jeg knækker koden. I tager hver rytter individuelt, og det de er gode til, det gør I dem bedre til. Og så er I noget, man ikke kan købe for penge. I er en stor familie. Man har lyst til at slås for det hold, hvor ledelsen har reel og rigtig omsorg for en. Ikke noget management, ikke noget B.S. Christiansen, men reelt ordentlige mennesker, som man godt vil være med til at få nogle sejre, når man kører ud i feltet. Til de unge mennesker vil jeg sige, mange har travlt med at ville videre. Det er klart, man kigger på worldturen, men nyd nu den tid, I er hos Kuldekvik. For det første er det den bedste sportslige investering, I nogensinde kommer til at foretage. Og for det andet, lige meget hvor I kommer hen, vil I huske tilbage og savne den tid, hvor I var. På det tætteste, man kommer, et familiesammenhold, ud over at være et professionelt cykelhold. Spild det nu ikke på alle mulige drømme, men vær i nuet. Og lad mig så sige, at jeg har en gammel køgedreng. Så da jeg så jer i sort-hvide striber, som jeg har spillet i hele min ungdom, og som vi havde på, da vi blev danmarksmester i 75, og også i 1954, så skulle jeg jo blive glad. Men ærligt talt, mit cykelhjerte, det er grønt og hvidt. Præcis ligesom Kuldekvik. En stor hilsen, et stort tillykke fremover, og alt muligt held og lykke, for en usikker beundrer af det arbejde, der gøres i Skive. Kan I have en rigtig god aften. Så har vi tre stole tilbage, kan jeg se. Og den tredje sidste bliver besat af Joshua her. Du bliver betegnet som et multitalent, har jeg hørt. Er det noget, du selv kan stå indenfor? Ja,
Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg gør bare det, jeg synes, der er sjovt, så... Ja. Hvad synes du, der er sjovt? Ja, landevejscykling i øjeblikket. Det har virkelig bidt mig. Så er det jo også bare virkelig fedt at være på det her hold, hvor du bliver støttet i lige meget, hvilken projekt du kaster dig ud i. Nu bliver du 22 næste gang. Ja. Er det rigtigt? Ja. Godt. Så nærmer du dig også det der punkt, hvor man skal til at bevise, at nu er man en stabil cykelrytter, og man skal måske til at lave nogle resultater. Hvordan har du med det? Altså, det er jo, vi ser jo en cykelsport i dag, hvor de kommer tidligere og tidligere frem og presser på. Ja, nu synes jeg egentlig, jeg troede, jeg ville gå en rigtig god sæson i møde, men jeg havde nogle sygdomsforløb med corona. Men jeg føler også, at på det her hold, der har jeg så meget støtte, at jeg ikke behøver stress, fordi de er godt overbevist om, hvad det er, jeg kan. Så det er virkelig rart ikke at, ligesom, at have det der stress med, der er juniorrytter, der vælter ind på Worldtouren. Og så er der jo plads at blive hold, når de så en gang imellem falder igennem. Så. Men den første store test for dig i år, hvad bliver det? Okay. Jamen, vi tager til Belgien her den 3. marts, kører 2-1-1 løb i den 4-5. Med de store drenge. Så det glæder jeg mig til. Jeg fik en smag på det her under Danmark Rundt sidste år. Og det er virkelig fedt, bare at ligesom få lov at komme ud og skubbe lidt til de store drenge og se, hvordan det er. Hvordan tænker du, niveauet er derude, altså i forhold til herhjemme? Ja, jeg synes egentlig, her de seneste år, der er den danske A-klasse er blevet virkelig, virkelig stærk. Og jeg synes også, at jeg har vist her i Danmark, at jeg godt kan vinde cykelløb. Så er det bare, når mulighederne de opstår, at virkelig opsøge dem, fordi det er det, der skal til for at komme videre. Super. Held og lykke med det. Jo, tak. Tak. God aften, Skive. Tillykke med et fantastisk 2022 cykelår. Jeg ved godt, at I aften kigger frem mod et nyt Colo-Kvik-hold, men jeg synes også, vi lige skal dvæle ved det fantastiske 2022, hvor vi jo gæstede Skive mere end én gang. Allerførst vil jeg gerne sige tak til Skive Kommune, erhvervslivet i hele Skive, området og Salling, fordi I støtter op om dansk cykelsport og specielt Team Colo-Kvik. Det har vi brug for. Det er vigtigt. Dernæst vil jeg sige, hvem husker ikke sommeren 2022 med en lille knejt op fra Thy og nu bosiden i Glyngøre, skabt verdenshistorie og gjort os alle glade og ræve stolte. Tænk sig, han har kørt også i Skive på Colo-Kvik, og nu har I jeres egen Hollywood Boulevard midt i Skive med en flise hugget i nordisk granit og endda med plads til flere sejre. Tusind tak for, at I også i år var med i PostNord Danmark Rundt. I skabte igen rammen om en folkefest, og det nye målområde nede ved den smukke Limfjord gjorde os alle stolte og glade. Jeg ønsker jer alle sammen en super sæson 2023. God aften, Skive, og fest så lige igennem. Tak. Så kan vi sige velkommen til Henrik Brenner Pedersen, som skal køre sin første sæson på Colo-Kvik. Og nu sagde formanden for DCU jo lige, at vi skulle huske at feste igennem, så skal vi ikke lige skål? Skål. Nå, du havde ikke lige glas. Det var jo også, du må vente med det. Jeg skal nok holde. Henrik, U19 Danmarks mester. Ja. Og nu på vej herinde, og også, som jeg har hørt det, med interesse for andre hold, der har været nogen at kigge til dig i udlandet, uden at skal sige for meget, jeg godt forstår, du vælger Colo-Kvik og sådan noget, men der har været nogen, som har haft interesse for dig. Ja, altså, det har der da. Men jeg synes, at Colo-Kvik, det er et enormt godt hold. Altså, jeg kan allerede mærke nu, at vi har et enormt godt sammenhold, og ja, jeg tror også, vi kommer til at få en rigtig god sæson, hvor det er, vi kommer til at skabe nogle store resultater. Så jeg tror, for mig, der har det været det rigtige at vælge Colo-Kvik for nu. Ja, for man kan sige, at med de danske
kvaliteter, altså kvaliteten i danske rytter i øjeblikket, så hvis man bliver U19 Danmarksmester, så helt naturligt, så er der nogen udefra udlandet, der kigger på en og sådan noget. Men du tænkte, at Kolekvik, det kunne give dig noget. Er det noget stabilitet, eller hvad tænker du? Ja, altså, jeg er jo stadigvæk gymnasieelev i Herning, og har en hverdag, der også skal fungere på den måde. Så kan det godt være, at mine forældre, de hjælper mig rigtig meget med at smøre min madpakke, og hvad ved jeg. Men altså, jeg føler det for mig, der er det rigtige at blive Jylland i Skive lige pt. Har du også dine forældre med, eller? Ja, jeg har. De behøver så ikke rende op til scenen nu. Der bliver mulighed for at tage billeder senere. Altså, nogle gange så er det jo altid mor, der lige skal lave en lille video til Instagram, for lige at fortælle, hvad der sker. Men hvad er dit eget bud? Hvor længe bliver du på Kolekvik? Altså, hvordan håber du på, at din udvikling kommer til at gøre? Jamen, jeg regner i hvert fald med at være her hele sæsonen ud i hvert fald. Og okay. Nu har du fået tøjet, jo, ja, så kan du lige godt... Jeg håber det på, at jeg kan være her i noget tid, og have en god tid her også, og ja, på et tidspunkt komme videre. Og hvis du skal betegne dig selv her til sidst, hvilken type af rytter er du? Jamen, altså, jeg håber jo på, at om nogle år, 5 måske, der snakker man ikke om Mads P., der snakker man om Henrik P. Det håber vi på. Tak skal du have. Hej, drenge. Hej, alle jer andre derude. Jeg håber, I har haft en god vinter, og I har passet jeres vintertræning, og I har haft nogle gode samlinger i Pindhus, og at I får en god træningslejr i Kalve, nu når I skal afsted. Jeg kender jo mange af jer som holdkammerater fra sidste år. Der er en del genganger, der også skiftet en del ud, så jeg kender også nogle af jer som konkurrenter fra de sidste par år i A-klassen. Og så selvfølgelig nogle af de nye drenge, der rykker op fra junior. Og jeg glæder mig meget til at følge jer alle sammen næste år. Jeg kan huske, det er ikke så lang tid siden, jeg selv var en del af Kolekvik. Jeg håber, I får en skide god sæson alle sammen, og jeg håber, vi ses derude på landevejene. Nogle af jer træner jeg stadigvæk med, men jeg håber at se jer alle sammen ud til nogle cykeløber. Jeg har hørt en lille fugl synge om, at vi kommer til at have i hvert fald et par starter mod hinanden. Så det vil jeg se frem til, og håber, vi kan få en snak bagerst i feltet, og så køre lidt vedløb til sidst. Og så, som jeg sagde, så har jeg selv kørt på Kolekvikker, men jeg om, at jeg stod i samme situation, som mange af jer gør nu, og jeg søgte en professionel kontrakt, og det lykkedes for mig, og jeg vil sige, det kan også lykkes for jer, hvis I bliver ved med at arbejde hårdt, og bliver ved med at drømme, så kan det lykkes for jer alle sammen, og for nogens vedkommende vil det være at drømme være at blive professionel, for nogen vil det være at vinde et A-løb, for andre vil det være at lære en masse i år, det skal man også. Så jeg vil bare sige, hvis I bliver ved med at jagte jeres drømme og arbejde hårdt, så skal det nok lykkes for jer. Og så vil jeg sige, at I skal huske at nyde det, fordi tiden går stærkt, og jeg så lige den her statistik den anden dag, hvor god Kolekvik er til at udvikle cykelrytter, så nyd, at I har den gode mulighed at køre på Kolekvik, og komme ud og køre en masse gode løb, og gribe chancen, når den kommer, fordi der er ikke mange chancer. Nogle gange så har man en enkelt sæson, hvor det er knald eller fald, og så er det mere gribe de chancer, man får. Så god vind derude, drenge, og husk at nyde det. Så vi har altså en Mads P., vi har en Kasper P., vi har en Henrik P., også en Niklas P., Niklas Amdi Pedersen, du kommer her. Goddag. Goddag. Første sæson for Kolekvik. Ja. Hvorfor skulle du lige lande her? Ja, Brian han ringede til mig en dag og spurgte, om jeg ikke havde lyst. Så tænkte jeg lige lidt over det. Og ja, I har hørt, hvad de kloge hoveder har sagt op på skærmen. Det er Danmarks bedste hold til at udvikle talenter. Og ja, nu er jeg ikke et talent mere. Men måske har jeg noget erfaring at give videre. Det er i hvert fald med den tanke, jeg er her. Jeg vil gerne selv vinde cykelløb, men der sidder nogle unge, talentfulde drenge her, som jeg håber bare kan give lidt erfaring videre til, eller i hvert fald bare opleve dem brage igennem muren og blive professionel.
Du har i hvert fald nogle resultater, der viser, at du har en berettelse til at køre cykelløb. Er det noget, som du håber at kunne fortsætte med på holdet? Ja, det synes jeg. Altså, der, nu har du nogle resultater på listen der, men jeg har ikke fået den UCI-sejr. Og hver gang jeg er ude at træne med Muff, så driller han også mig med det. Men at han har en, og jeg ikke har en, så den håber jeg på at få. Min drøm er jo også at blive professionel, og jeg synes selv, jeg har haft en fin karriere, og det er jo ikke slut endnu. Men det er måske også en god måde at vise på, at det er ikke alle, der bliver World Tour-rytter, selvom de unge tror, man skal være 20 år for at nå dertil. Så kan man også have det fedt og tage en uddannelse samtidig og passe et arbejde og sådan noget. Så der er også andre veje og stadig have en fed karriere. Mm. Og hvis vi zoomer lidt ind på et løb i et felt, hvor du sidder sammen med nogle af de unge ryttere, hvordan kan jeg, altså jeg tænker, det går virkelig stærkt, når I cykler derude, ikke? Og i felt, og der er kamper om placeringen og sådan noget. Kan man give nogle erfaringer videre, når man sidder derude i et felt og kæmper om at komme først over stregen? Ja, det kan man. Altså, der skal jo være en vejkaptajn, som jeg håber på at kunne tage den rolle i nogle løb. Det er hektisk, men der skal tages nogle beslutninger, hvis vi kommer på bagkant, eller der kører 20 mand, hvor vi ikke har nogen med, altså, så skal der tages en beslutning. Så det er måske mere det, eller også bare, hvis der er nogen, der sidder og har lidt ømme ben og har det lidt skidt, så lige kom hen og sige, hey, kom nu makker. Så det er bare de der små ting. Altså, vi kan jo ikke have en lang snak om, hvordan det går derhjemme under cykeløben. Den kan vi tage bagefter, og den er lige så vigtig. Så det er også lidt meget omkring holdet, og når vi ligger på hotelværelsen og husker, at vi er hele mennesker, og at det også lige er godt at lære hinanden at kende bagved. Og det er faktisk noget, vi har haft nogle gode snakker om, at det der med, at vi har alle sammen noget derhjemme, et liv ved siden af os. Og det med at lære hinanden at kende, og det vi lykkes med igennem noget rigtig godt teamwork. Og det tror jeg vil gøre, at vi faktisk løfter vores niveau endnu højere. Fedt. Dejligt. Du bliver en god mand at få på holdet, det kan jeg mærke. Giv en hånd. Så tror jeg, vi er kommet så langt, at vi godt lige ville have Christian Moberg op til at forsvare lidt af alle de ting, der er blevet sagt indtil videre. Når vi snakker om en road captain, så var det også det, som Moberg, han var kendt for at være hård og uretfærdig og beskeden. Christian, så er truppen præsenteret for i år. Det ser skarpt ud. Det ser godt ud. Jeg glæder mig helt vildt. Det er dejligt at se de nye farver og de nye trøjer, og de ser skarpe ud. Det er ligesom at starte i skole igen, når vi starter på næste lørdag. Og hvad tænker du næste lørdag? I skal ned og køre en stor løb? Jeg tænker, der er nogen, der får sig noget af en oplevelse. Det bliver en hård tur for drengene, og det er en del af deres udvikling. De skal ud og køre mod de store drenge en gang imellem, og så skal vi vise, hvad vi dur til. Og det kan godt være, at vi ikke lige vinder på lørdag, men vi skal nok drille dem. Det gør vi hver eneste gang, vi kører mod de store proffer. Så jeg har en god mavefornemmelse. Nu er det jo nævnt flere gange på den her statistik, der viser, at I er det hold, der sender flest ryttere videre til Worldtouren i Danmark, ikke? Hvad tænker du med det her hold? Altså, I er jo kendt for at slibe talenter til diamanter. Kan du allerede se nogle små, noget der blinker? Ja, det kan jeg. Det kan jeg. Ellers var de her ikke. Der er en grund til, at de sidder her. De er måske lidt ydmyge, når de får en mikrofon foran sig, men jeg har jo været ude at træne med dem et par gange. De kan altså godt træde, de her drenge, og de skal nok blive gode. Vi kommer til at vinde mange løb, og der er også nogen her, der kommer til at være på det højeste niveau på et eller andet tidspunkt. Det er bare et spørgsmål om tid. Den moderne cykelsport er jo således, at hvis ikke man er Evenepoel eller Pogacar, så skal man gå i skole. Jeg er lidt modstander af det, så jeg håber, de bliver her et par år mere, og så skal de nok sørge for at komme med den ballast, der skal til, fordi det er en benhård verden at være professionel cyklister. De her drenge her, de kan sagtens blive professionelle alle sammen, ellers var de jo ikke. Men jeg ved, der er jo én ting, der skal til for at blive professionel, og se lirens ud, ikke mindst. Det er noget af det, der er i poserne. Og nu har I siddet og ventet lidt med at få lov til at pakke dem op. Mens I pakker dem op, så går jeg lige en tur ned i salen, hvor vi skal lave lidt interview. Og så bliver det helt stille. Det er ligesom juleaften. Så vil jeg lige lure, at den kære borgmester for Skive Kommune sad hernede og kiggede med. Og du er meget sportsinteresseret. Så jeg tænker, hvad tænker du, hvis du skal give et bud på sæsonen for Colequick nu her? Hvordan kommer det til at gå dem? Jamen, de har jo bare lige se år efter år vist, at de har det her talent. De har de her
virkelig rytter, der kan udvikle sig, som der i løbet af året bare bliver bedre og bedre. Så jeg har store forventninger til det fantastiske hold, der er blevet præsenteret. Og så står man bare på en ballast af rigtig, rigtig gode resultater igennem de sidste åringer. Og det er jo ikke mindst en stor tak til hele holdet bag. Nu har jeg lige haft Moberg, men han er jo mange andre, der hjælper. Og til Brian Persen, og så til alle de her fantastiske sponsorer, vi har både her i Skive, men også uden for Skiveområdet, til at bakke op omkring Cola Quick. For der skal virkelig også ressourcer til at bakke op om sådan en talentfabrik, som vi har her. Og nu var der jo på Danmark rundt i Skive sidste år. Hvad betyder cyklingen for Skive, tænker du? Jamen, Cola Quick er et fyrtårn, og cykelsporten er dermed et fyrtårn for os her i området. Og jeg synes, at den etape, som vi havde, var virkelig et højdepunkt. Og det er aldrig sket uden fantastisk hjælp fra hele teamet bag Cola Quick. De kontakter, de havde ind til Danmarks Cykelunion. Det at få en hel etape, der kørte udelukkende i Skive Kommune. Det er jo ikke en centimeter uden for Skive Kommunes grænser i løbet af dagen. Det var unikt, at det kunne lykkes, og vi havde en fantastisk dag. Helt sikkert. Det var fantastisk. Tak skal du have. Giv en hånd til borgmesteren. Og så fik vi placeret nogle solbriller. Er de Lians? De er mega Lians. Er de også nogen, der vinder cykelløb? Det tænker jeg. Det passer sammen med hele tøjet og cyklerne. Det spiller bare. Så det der, når man kommer over målstregen, så laver man lige den der, og så smider den ud til publikum? Det skal vi lige høre sponsoren om, vi får nye, hvis vi gør det. Hvis det er en UCI-sejr, så er det måske godkendt. Det kan godt være. Det håber jeg. Det er en aftale. Der er garanti på. Det var dejligt. Jamen, så mangler vi kun én ting, men det er faktisk noget af det allermest vigtige. Og det er at få staff op. Alle de her gode mennesker, som er med til at bakke op om holdet. Så hvis alle de sortklædte, gode Cola Quick, jamen også dig, Finn, og Hellerup, og Tony, sportsdirektøren, Bådeskov. Og nu bliver der så lejlighed for, at folk lige kan komme op og fortælle det her traditionelle holdbillede, som starter sæsonen. Og så vil jeg slutte af med at snakke herop fra dem, til dem, der har set det ude i stuerne på streaming. De må jo lukke lige så stille ned, og så kan vi sige, at her der åbner fredagsbaren nemlig, så her skal vi til at hygge os rigtig meget. Der kommer også god musik. En musiker, der hedder Jens Varmeløse, der lige kommer og laver det gode stemning. Så tak fordi I kiggede med, og rigtig god aften.